I den her video skal jeg prøve at se, om jeg kan klare Minecraft, hvor jeg kun må være på én sky. Det er en sindssygt svær challenge, men den er også virkelig sjov. Der er både bosser, og jeg ved ikke hvad. Inden vi dog lige starter, så hvis I altså ikke vidste, så har jeg min helt egen merchandise hjemmeside. Og hvis du godt kunne tænke dig noget inden for den her merchandise hjemmeside, så er det altså på det øverste link nede i beskrivelsen. Det vil virkelig være nice, hvis I har lyst til at hoppe ind og tjekke det ud. Der er alt muligt forskelligt, og så er der altså også lige droppet helt nyt Judex sengetøj. I hørte nemlig rigtigt. Det er så altså nede på det øverste link, og lad os så komme i gang med den her video. Jeg skal overleve på en sky i Minecraft, og jeg prøver lige hurtigt at løbe op til kongen her, fordi jeg er et eller andet mærkeligt sted lige nu. Han skal bruge noget hjælp. Hvad for nogen hans skibe kan kun flyve så langt og så højt? Jamen, hvad skal jeg gøre? Vi skal bare lytte til ham, står der. Listen to the king, står nede på den. Jamen, okay. Altså, indtil videre, så skal jeg ikke lige overleve på en sky, men må ikke, jeg skal gøre det lige om lidt. Jeg skal åbenbart ind i den her interact with the balloon. Ja, jeg står inde i den her luftballon nu her, og så går jeg ud fra, at vi flyver væk. Okay, jamen, så er vi derovre på en sky. Det må man nok sige, men vi får lidt hjælp af kongen, åbenbart. Ah, så der er simpelthen en lille guide til, hvad vi kan gøre. En jord er lige med. Et eller andet, jeg ved det ikke. Vi har fået tools. Jamen, tak for det her, konge. Ah, så der kommer skyer, og dem kan jeg så skyde med min harpun for at få dem, og så... Huh? Vent. Vent. Huh? Jeg er max forvirret lige nu. Kan jeg... Okay, jeg kan skyde sådan der, ikke? Bum, og så kan jeg trække skyerne ind. Så får man items. Ah, det er faktisk genialt nok, så... Bam, så kan jeg skyde på de her clouds her, og så får jeg bare en masse items. Det er da meget lækkert. Okay, nu har vi altså fået en masse items, og det var åbenbart den første mission. Den næste mission, det er harpunen. Den er også et kraftfuldt tool. Ah, så vi kan også defende os selv. Det er åbenbart også et våben. Og det, som der altså kan ske, det er, at der er nogen... Altså, på nogle af de her skyer, der kan der åbenbart være monstre. For eksempel her, shoot down 5 mobs. Jamen, er det bare det samme her? Sådan der. Jeg skal skyde direkte på. Okay, jamen det er åbenbart bare sådan. Der er godt nok mange skyer med monster lige her. Jamen sådan der. Boom. Ja, okay, vi skyder bare lige alle dem her væk med jer. Sådan der. Okay, jamen det er åbenbart bare det. Så det er meget nice. Og hold da op, mand. Ja, det er godt nok en vanvittig våben, det her. Der er åbenbart også guld dyr, som man kan få ind og så give de gode ting. Fedt. Der er for eksempel et dyr heroppe, og jeg ved ikke, om det er, fordi den er den svær at ramme, eller hvad er det for noget? Den er lidt svær at ramme, eller hvad? Ramte jeg? Jeg tror, jeg ramte. Okay, ja. Og der er en enderdrag der. Nej, det er en ko med vinger. Okay, jamen fair nok. Bum, jeg fik den. Jeg har fået en ko med vinger. Sådan der. Tak for det. Så kan man selvfølgelig få dyr på den måde. Okay, vi har også fået kylling der. Det er altså meget nice, det her, at man ligesom kan det. Sådan der. Jeg skal selvfølgelig lige ramme her. Hallo? Sådan der. Ramte jeg? Ja tak, vi ramte. Og der er åbenbart også lige spawnet en generator, som vi bare kan mine uendelig cobblestone fra. Eller hvad? Ja, der kommer simpelthen bare cobblestone herfra. Det er da meget nice. Og først i level åbenbart, så skal vi åbenbart kaste items ind i den her ballon. Vi skal kaste en dirt, og så skal vi... Ja, sådan der dirt, og vi skal kaste en seed ind. Sådan der, og så den her... Nej, hvad har vi fået? Nå, generatoren. Throw the items. Huh? Okay, vi skulle kaste dem ind, men jeg ved ikke, om det har gjort det rigtigt. Nu er vi åbenbart kommet helt op i toppen. Vi er virkelig, virkelig højt oppe, som I kan se. Og der er godt nok lyst heroppe, vil jeg bare lige sige. Hvad sker der her? Så vi skal skaffe det her for at kunne komme videre. Så vi skal have wood, og vi skal have weed. Okay, jamen, vi har jo sådan set dirt. Vi har noget vand, så vi kan allerede nu godt gro nogle items. Men jeg mangler lidt noget træ. Nej, det gør vi ikke. Vi kan jo plante træerne. Kan jeg smadre det her? Kan jeg hakke det her? Det tror jeg måske er en dum idé. Ved hvad? Vi overlever simpelthen på en sky. Og måden, vi overlever på, det er ved at... Ja, vi skal i hvert fald bruge noget mere dirt. Nu har vi altså fået lidt forskelligt. Vent, vi har fået... er det det her, vi skal bruge? Nej, det er det ikke. Vi har fået planks, og det er ikke planks, vi skal bruge. Men jeg skal altså bruge noget mere dirt. Hvordan får jeg mere dirt? Og det var noget med, de her dyr, de var rare, var det ikke det? Så nu samler vi altså lige nogle dyr ind, tænker jeg. Vi har også fået græsblokke, og det tror jeg altså er ret rare. Så det passer vi lige på. Det kunne være, at vi lige skulle lave en chest egentlig. Vi kan sådan set også lave crafting table og sådan noget der. Så vi skal lige have gjort sådan, at vi kan passe på vores items. Den er altså også meget smart, den her cobblestone generator, bortset fra... kan jeg godt samle op? Ja, okay. Jamen, det er da meget smart, vi også bare har uendelige blocks her. Jeg tænker lige, vi miner nok cobblestone egentlig til at lave en ovn og så videre, sådan at vi kan få noget mad snart. Og vi laver en ovn sådan der, og den sætter vi bare her, ikke? Sådan der. Ja, tak. Lad os få hapset lidt flere af de her, skyer er det jo. Lad os gøre det. Det er egentlig lidt mærkeligt, at vi bare kan hapse skyer på den her måde, men altså, det er da meget smart. Vent, er det der en guldko? Hvad? Det er løgn. Vent, kan man få det? Rammer den? Ja, ramte den. Hallo, den ramte den der. Sådan der måske. Ja. Hvad? Ja, der er jo en guldko her. Jeg vil gerne have den, tak. Sådan der måske. Nej. Jo, ja, vi har fået guldkoen. Ej. Har vi synes lige fået en guldko? Hvad kan... Og den kunne ikke så meget. Den døde lige snart, den lander. Men vi har fået rigtig gode ting, hvilket er mega nice. Og ja tak, vi fik mere dirt. Og det var lige præcis det, vi skulle bruge. Rooted dirt.
Hvad i alverden er rooted dirt? Det er overhovedet ikke det, vi skal bruge. Vi skal bruge det her normale dirt. Så nu har vi egentlig lavet sådan en her, og så tænker jeg, at vi skal have lavet en lille le, sådan at vi kan... Åh, hvad skal der her? Nå ja, vi skal jo bruge alle de der items her. Vi skal altså lige spare op til, at vi kan komme i næste level. Okay, nu har vi altså lavet en lille farm, og det er jo sådan set også sådan en, vi skal bruge for, at vi kan komme videre. Fordi vi skal jo bruge det her weed her, og det kan vi altså kun skaffe med en farm. Åh, der kom et monster! Åh, nej, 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 der kan du godt lige... Men det er faktisk ikke god til... Ej, den droppede så ikke noget bone, så vi kunne faktisk ikke have brugt... Altså, jeg ville gerne have haft noget bone meal, det kunne være rigtig rart, men det kan vi altså ikke lige få. Jeg er også lidt træls, det skal regne så meget, men vi bliver nødt til bare at kæmpe for at få noget bone meal på en eller anden måde. Hey, vi har fået bone meal. Okay, ved I hvad? Vi gør lige sådan her, ikke? Og sådan her, vi farmer lige alt det her, så meget vi lige kan, fordi at det er sådan set det, vi skal bruge. Bum, bum, bum. Og super. Hvor meget har vi fået? Vi har på 5 stykker. Og var det 16, vi skulle have i alt? Gider du lige at flytte dig, din dumme ko? Sådan der. Okay, væk med dig, væk med dig. Vi har fået sugarcane også, kan jeg se. Nice, nice. Hvorfor spawner der så mange? Hallo, kan I lige komme væk med jer? Hvad var det? Okay, det var bare den her lost sounds. Nå, vi skal bruge 24, vi har altså kun fået 5. Jeg er som om mine træer, de overhovedet ikke vokser. Altså, hvor nederen kan det lige blive? Jeg får også bare alle de items, som man overhovedet ikke skal bruge. Altså, det eneste, jeg skal bruge lige nu, det er bone meal eller weed. Altså, det kan jeg bare ikke få lov til at få. Der er simpelthen endnu en guldko, og jeg har ikke rigtig behov for en guldko. Jeg vil egentlig bare gerne have bone meal eller weed, men du må da meget gerne komme med noget bone meal eller weed. Det kunne også være rigtig lækkert. Og det fik vi ikke. Vi fik et enchantment table. Damn, okay. Der er også spawnet en zombie pigman, så ja, det er da meget nice. Kan du lige komme væk? Sådan, jeg kan ikke skyde dig nu. Okay, jamen super. Og vi har fået lidt mere bone meal. Forhåbentlig er det her nok. Det ved jeg ikke, om det er, men lad os prøve at se. Hvad sker der nu? Hvorfor? Nå ja, de kigger jo alle sammen på det her. Ja, sådan er det. Og vi har fået 5 mere. Okay, der er altså stadigvæk lidt lang vej nu. Oh my god, en zombie med fuldt guld armor. Okay. Jeg tror lige, vi selv laver noget armor. Det kunne være rigtig smart. Sådan der. Så er vi simpelthen klar til fight. Et af vores træer, det er vokset. Jamen, fedt, fedt, fedt. Og endnu et. Okay, nice. Okay, fedt. Alle træerne er lige pludselig bare vokset. Altså, på én gang. Fedt, fedt, fedt. Men vi er så også åbenbart kommet til dag 3, hvilket lige stod i chatten. Prøv at se der. Dag nummer 3. Ja, yeah. Så det er jo også meget nice. Og vi mangler altså stadigvæk at skaffe det der beat der. Jeg er begyndt lidt at tro, at det ikke rigtig har lyst til at gro. Okay, nu vil det gerne gro. Er det fordi, det ikke gror om natten, eller hvad? Skal det bruge lys? Det kan godt være, det er noget med noget lys. Ja, prøv at se. Nu går det hurtigt. Det er både, altså, der er både lyst, men samtidig så regner det også. Det kan være, det er det, der gør, at det går hurtigt. Jeg ved det ikke. Vi er så altså på 16 nu i alt. Det er rigtig tæt på 24. Sådan, venner. Vi er så lige kommet op på 24. Og det, vi så skulle bruge, det var nogle oak logs. Og det skulle så her ind i... Hallo? Hallo? Hvad, kan jeg gøre noget her? Skal jeg gå ind her? Jamen, I må meget gerne gå væk faktisk med... Ja, væk med jer dumme køer her. Altså, er det ikke meningen, jeg skulle bruge det her, eller hvad? Er jeg helt væk på den her? Jeg ved det simpelthen ikke. Nå, jeg skulle kaste det her ind, ikke? Skulle jeg ikke det? Sådan der og sådan der. Er det ikke sådan? Hvad sker der nu? Okay, jeg har kastet dig ind, og der sker noget. Og missionen er væk. Og dumme dyr, I må gerne lige gå væk. Væk med jer. Væk, væk. Jeg skal lige se. Næste mission. Vent. Og jeg fik også mit træ tilbage, tror jeg. Ja, noget af det fik jeg tilbage. Okay, så nu har jeg klaret den mission. Kan jeg så bare løbe herind? Eller hvad? Gå nu væk med jer! Dumme dyr! Væk, væk, væk! Eller kommer der en ny mission? Der er ikke nogen ny mission, eller hvad? Vent, det er den her, der virker nu. Tager den nogen steder hen? Eller hvad sker der lige nu? Jeg er så forvirret over det her. Okay, det her, det aner simpelthen ikke, hvad jeg skal vente på lige nu. Der sker noget nu! Vi kommer højere op, ser det ud til. Ja, vi kommer højere op. Okay, man skal bare gå ind i den her ballon. Nice. Wow, der er en eller anden kæmpe drage her. Nej. Er det en boss nu, vi skal imod? Okay, jeg tror, det er en boss. Ej, jeg ved ikke lige. Eller hvad? Den flyver bare over os. Okay, det her, det er nøjeren. Skal jeg fight mod den her lige nu? Er det det, vi er ude i, hva'? Så kom an. Så kom an. Vis, hvad du kan, hva', makker. Skal jeg skyde med den her? Jeg ved ikke, om det er den her. Hej. Ja, vis, hvad du kan. Sådan der. Kan jeg skyde den? Ej, lad lige være med at ødelægge min ø. Hallo? Hjælp. Okay. Rolig nu. Jeg har kun den her harpun her. Jeg prøver lige at ramme dig med den. Kan jeg ikke lige det? Så, hallo? Jeg kan ikke få lov til at skyde den. Jo, der jeg ramte den. Ej, den har mange liv jo. Okay, nu rammer jeg den mange gange. Ej, så flytter den sig. Ej, okay, det er altså ikke nemt det her. What? Så falder der sten ned fra himlen lige nu. Au! Hjælp! Au. Okay, og under træ måske? Jeg ved det ikke. Er det det, vi skal? Jeg gemmer mig på under træ lige nu. Det ser ud til at virke meget fint. Super duper. Der kommer lige en sky. Den kan vi lige hapse sådan der. Hvad sker der nu? Vander mine planter? Ej, det er sgu... Det var da godt nok ondt, at den lige at vande mine planter. Nej, hvor ondt. Ej, her var... Au. Hæ? Sten igen. Au. Hjælp. Okay, ind under her. Spis noget mad. Okay, det er altså en lidt svær boss det her, men må ikke vi godt kan klare den. Det er også irriterende, at den ikke kan bare kan lade mig være. Dør den nu. Ja, den må gerne dø nu. Ja tak, kom nu. Nej, jeg vil ikke have sammen nogen sky op, så død den. Er den død? Jeg tror, den er død. Ja tak. Okay, jeg tror, jeg fik bossen. Det er godt det her. Vi kommer højere op nu. Okay, vi skal endnu højere op. Ja. Nether level.
Okay, super. Jamen, hvad skal jeg skaffe her? Netherwatch og nether brick. Wow, min ø er blevet større. Ej, det er fedt det her. Okay, det er altså godt lavet, vil jeg sige. Og det ser også ud til, at der kommer nether skyer nu, hvilket er super nice. Jamen, hvad får jeg så, hvis jeg samler dem? Jeg går næsten ud fra, det nether items og sådan lidt, ikke? Jo, nether quartz. Okay, jamen, det er jo bare at skaffe en masse af det, vi skal bruge. Hvad var det? Det var nether hvad? Og hvad er det der nu? Og det er måske fordi, at det er bossen, så er det sådan en achievement for at klare bossen. Jeg ved det ikke. Okay, nether wart og nether brick. Jamen, lad os skaffe det. Altså, jeg har allerede skaffet 24 nether wart. Er det virkelig så nemt? Jeg går ud fra, at det er nether wart, der er det nemmere at skaffe. Og så nether brick, den bliver sådan lidt mere hardcore. Hvordan er det nu, man laver nether brick? Okay, jeg har fået 5 nether brick. Så jeg kan godt få nether brick bare ved at fiske, ser det ud til. Men jeg tænker altså også, at vi kan lige så godt lige smække det her på... Og hvor blev det der? Nether wart. Oven på det der. Fordi vi kan lige så godt gro noget af det, så kan vi få det hurtigere. Der kommer endnu en guldko. Det var ikke den, jeg fik hapset. Kan jeg få den? Ja tak, lad os prøve at se, hvad den her guldko, den indebærer. Det bliver en lille smule spændende. Interne bøger og alt muligt sejt. Okay. Nå, men nice. Åh nej, der er kommet nether monster, fordi det er blevet nat. Det er ikke særlig godt det her. Men spørgsmålet er, om man kan sove igennem natten. Fordi jeg har jo sådan set et får, ikke også? Og jeg ved ikke, om jeg kan bruge det får til ligesom at lave en seng. Men hvis jeg kunne lave en seng, kunne det være rigtig OP. Fordi at sove igennem de her nætter her, det kunne altså være rigtig nice. Nu har vi i hvert fald 2 uld. Så venter vi lige på, at den gror noget uld igen. Og det gør den jo sådan set kun, hvis det er, at der er noget græs. Så lad os lige sætte en masse græs til den. Åh nej. Nej, det er noget... Åh, nej, det er godt. Jeg mistede ikke mine ting. Nice. Jamen, der er umiddelbart kommet en wither herover, og vi døde lige til en wither. Det er altså ikke så godt, men vi mister altså ikke vores ting. Det er da virkelig rart. Der er også kommet en blaze over. Altså, det er virkelig irriterende, at det skal være nat og sådan noget. Så ved I hvad, jeg tror... Men det er endnu en blaze... Nej, det er det ikke. Okay. Ved I hvad, jeg tror, nu laver vi simpelthen en seng, fordi jeg har skaffet uld nok til det. Og hvis vi lige laver en seng, det kunne være rigtig rart at sove igennem det her. Altså, det kunne virkelig, virkelig være nice, fordi der spawner kun monster om natten. Så kan vi sove? Det er da for langt væk. Ja, vi sover. Okay. Det er vigtigt det her, hvis vi kan sove. Det er rigtig, rigtig lækkert. Jeg tror, det er dag. Jeg tror simpelthen, det er dag. Ja, ja, dag 4. Nice. Det står her. Bum. Dag nummer 4. Ja, tak. Er det ikke noget med, at man kan brænde netherrack, og så får man de der netherbricks der? Det tror jeg måske, det er. Og det her, er det færdiggroet? Ja, der kom masser af netherwart ud af dem. Sådan der. Nice. Og den der ser ikke ud til at være det. Nej. Men vi er altså oppe på 43 netherwart her. Jeg tror snart, vi kan komme videre. Kan vi ikke det? Hvor meget skal vi have? 32. Det har vi også. Bum. Og så skal vi have de der netherbrick. Please sig det her, det giver netherbrick. Det gør det. Og vi har masser af det der, tror jeg. Vi har meget med her. Ja, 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 ja. Okay, vi skal bare smelte det så jo. Så jeg står lige og miner det her, sådan, så vi kan få en masse flere ovne. Jeg kan simpelthen godt bare kaste mine items. Og så, ja tak, sådan der. Ja, og så har jeg simpelthen tjekket den af. Okay, så nu mangler jeg kun de her bricks her. 15 stykker har vi der. Og hvad har vi her? 22. Og jeg kan godt allerede nu bare kaste dem, sådan der, så at vi ligesom kommer af med den. Bum. Så kommer vi simpelthen bare allerede af med dem. Det er altså virkelig, virkelig smart. Og så den done åbner igen. Og vi mangler 10 nu. Og vi mangler en. Ja tak. Vi er done med den her verden. Vi skal altså videre til den, der kommer efter nether nu. Og den glæder mig rigtig meget til. Interact with the balloon again to advance. Vi hopper herind. Sådan der. Og hallo. Her. Jeg er herinde. Så. Sker der noget? Ja tak, vi kommer videre. Prøv lige at se der. Nu ryger vi længere op, og der kommer sikkert en boss mere. Okay, det her, det er altså en dragboss nu. Og den ser altså rimelig vanvittig ud. Kan vide, hvad den kan? Jeg vil sige, jeg er en lille smule bange for den her boss. Men jeg håber ikke, den kan sætte ild til min træ. Den har til gengæld ikke så meget liv. Eller også så fik jeg lige et godt hit ind på hovedet af den. Jeg ved det ikke helt. Au. Hvad skete der? Jeg ved ikke, hvad der skete. Men vi kører videre. Det kan være efter den her boss, at vi skal lave noget diamond udstyr eller et eller andet. Det kunne være ret smart. Vi rammer. Åh nej, okay, bare stå under træet. Så sker der ikke noget, der sker ikke noget under træet, ser det ud til. Nice nok, jamen vi får den da bare lige nakket. Okay, den har lige sendt et wither-skelet ned til mig. Men det er simpelthen nether dragon det her. Altså den er lige ved at være død, kom nu. Død den, er den død? Nej, hvad sker der? Kom, jeg har dig, makker. Hvad sker der her? Den skyder simpelthen sådan nogen derned. Okay, jeg er så tæt på nakken, kom nu, dø. Ja, fik jeg den? Den er ikke død endnu, jeg blev ramt. Jo, den er død! Ja! Vi har fundet den. Jeg skal lige holde ned i vandet der. Det kunne jeg ikke få lov til. Men vi klarede den, og vi kommer længere op, ser det ud til. Okay, endnu længere. Hvad bliver den næste verden? Det må næsten være endverden, så. Kan det ikke være endverden? Lad os prøve at se. Og det bliver endlevel! Ja tak! Okay, lad os prøve at se, hvad det her det går ud på. Jeg skal skaffe 4 enderpearls og 32 endstone. Og jeg tror allerede, vi har 4 enderpearls. Så har vi ikke det. 5. Jo, det har vi. Okay. Jamen, den er nem nok. Og det var den anden jo sådan set også. Så det har altid været nemt nok med den første item.
Sådan der. Bum. 4 stykker til dem. Check. Og så skal vi bare endstone. Og det burde vi jo nok bare få for det her, tænker jeg. Er det ikke bare det? Lad os prøve at se, hvor hurtigt vi får noget endstone. Okay, der fik vi noget endstone. Vi fik 6 stykker endstone, og det gik altså ret hurtigt. Jamen, lad os bare lige klare den her verden hurtigt. Jeg ved ikke, hvor meget vi skulle have, men jeg er på 33 nu. Det er altså gået virkelig hurtigt. Er det nok? Var det ikke 32? Jo, 32. Okay, vi er allerede done her. Jamen, nemt. Vi kaster bare det hele sådan der. Vi er allerede færdige i endverden. Hvor hurtigt gik det der ikke lige? Det var jo crazy. Hvorfor er det skiftet derovre nu? Oh, ja, done. Okay, den der skal vi ikke bruge. Og så er det bare herinde igen. Bum. Ja, tak. Og bum. Vi skal videre. Sådan. Okay, videre til næste boss og næste verden. Lad os prøve at se, hvad den næste boss det bliver. Åh, jeg glæder mig til den her. Jeg glæder mig sindssygt meget til den her. Alright. Det her er jo så endbossen, vi skal nakke nu, ikke? Så det må næsten være en form for enderdrag. Går jeg ud fra? Er det ikke det? Ja. Wow, en træhovedet enderdrag. Sådan en drag har jeg ikke lige set før. Den er rimelig crazy, vil jeg bare lige sige. Jeg håber ikke, den er mega stærk, men det finder vi ud af nu. Åh, jeg skal skyde dens healende krystaller her først, ser det ud til. Okay, det er ligesom en normal enderdrag, ikke? Så vi skyder lige af de her. Wow, hey! Huh? Hvad sker der? Hvad laver den? Au, hallo! Lad mig lige være med det her. Det er faktisk ret tarligt, det der. Det var faktisk virkelig tarligt. Okay, nu nakker vi lige alle de her krystaller, så må vi se, hvad det er. Den dør jo af det her. Infinite Dragon. Nå, Infinity Dragon, det er det, den hedder. Okay, så vi har nakket alle de her sten nu, ikke? Wow, hvad er det her? What? Hjælp. Okay, nøjeren. Jamen, kan jeg nakke selve dragen snart? Okay, den kan jeg ikke lige skyde, eller hvad? Kan jeg få lov til lige at prøve at skyde den? Sådan der, den mister liv nu. Okay, nice. Jamen, lad os bare få den nakket. Oh, der er endermites her også og alt muligt. Okay, væk med jer og væk med alt det her. Vi skal lige hurtigt hele lidt. Men vi skal nok få den nakket. Oh, nej, nu svæver jeg. Jeg svæver. Jeg ved godt, jeg kommer til at dø, hvis jeg ender på, ikke? Det gør jeg rimelig meget. Oh, jeg kan selvfølgelig lande ned i det her. Kan jeg ikke det? Sådan der. Og okay, wow, fedt, vi lige bliver ramt den der. Heldigvis så mister man altså ikke sine ting, så lidt træls, vi døde der. Åh, det er fordi, der er shulker her. Åh, kan du lige komme væk her? Sådan der. Ja tak, væk med dig. Og så står vi altså lige under det her træ her, fordi hvis vi bliver ramt af det der igen, ikke? Og det gør vi der. Ja, så skal vi lige hurtigt blive under her. Sådan der. Ej, vi har den lige om lidt jo. Åh, er vi klar til den dør? Kom nu! Ja, den er død! Ja, jeg tror, den er død. Er den ikke det? Jo, vi har nakket den! Ja tak, vi har nakket på. Døde jeg? Nej, jeg er i live, tror jeg. Jeg tror, jeg er i live. Jeg ved det ikke helt. Vi kommer op til en grøn verden nu. Jeg ved, hvad det her det er for en verden. Vi har lige nakket den her Infinity Dragon. Og hvad sker der så heroppe i den grønne verden? Congratulations. Har vi klaret det? Wow, jeg lagger. Okay, hvor kommer vi hen lige nu? Hallo? Hallo? Okay, ja. Ah, det er fordi, vi kom op til en sådan en ø, hvor vi bare kan fortsætte og explore andre øer og så videre. Så vi har simpelthen klaret det hele. Og hvad fik vi lige her? Hvad der ligger der? Oh my god, dragon armor. Okay, det her det er faktisk rimelig sindssygt. Prøv lige at overveje, hvad vi lige har fået. Okay, er der mere? Jeg ved ikke, om der var mere her. Nej, det sagde ikke sådan noget. Okay, så vi har simpelthen lige fået det her. Vi har altså klaret spillet, venner. Det her, det var virkelig, virkelig fedt. Hvis I godt kunne lide den her video, så smid et kæmpe like på videoen. Hvis I er nye, så skynd jer ned og subscribe. Og så ses vi altså igen i min næste video. Hej!